Hej og velkommen til den her lille video om prioriteret vejkryds i åbent land. Jeg vil i den her video komme ind på, hvordan vi dimensionerer, samt hvordan vi optegner et prioriteret vejkryds i open roads. Ja, jeg har lige tegnet vores primære vej op her sådan hurtigt. Som vi kan se, jamen, så har vi et tagformet profil her med 25 promille tværhældning. Og derudover så har vi en kørebane på 3,5 meter og 0,5 meter kantbane her. Så det er sådan vores primære vej den ser ud, men vi skal have bredt den her vej ud, så at vi får plads til alt det her helle og så videre, vi skal have inde, og vi skal have en drejebane ind også. Så lad os prøve at kigge lidt på nogle beregninger. Ja, lad os kigge lidt på den breddeudvidelse. Og som sagt, jamen, så breddeudvidelsen, det skal vi gøre for, at vi får plads til den her svingbane, og vi skal også have plads til en helle, for at kunne skille de to spor ad. Den her beregning, jamen, den går simpelthen på, at bredden for den primære helle plus bredden for venstre vognbane minus de 0,3, og de 0,3, jamen, det er simpelthen herinde i midten, hvor vi tager på den ydersiden af den dobbelte spærrelinje, altså ude på vores begrænsningslinjer herude. Ja. Der er 4 forskellige typer af heller. Den første her, det er simpelthen, hvor vi kun vælger at vejafmærke. Så vælger vi at sige, jamen, så er den 0,3. Vælger vi derimod, at vi skal have en fysisk adskillelse, som vist på billedet her, hvor vi har en kantsten, og der er belagt noget asfalt henover her, så siger vi 1,5 meter plus 2 gange bredde for primær kant her rundt om. Den tredje type, det er simpelthen, hvis der skal kunne gøres ophold herude i midten, blandt andet til cyklister eller fodgængere eller andet. Så siger man, så skal den være 2,5 meter plus 2 gange primær kant rundt om her. Den sidste, jamen, det er, hvis man skal kunne vende ude i området herude, så skal den simpelthen være 5-8 meter plus de 2 gange primær kant. Så selve beregningen, den kan vi lave hernede. Jeg har valgt at sige, at min vognbanebredde for svingbanen der, den skal være 3 meter. Jeg har valgt den fysiske adskillelse på 1,5 meter. Og så har jeg valgt, at min bredde på den primære kant der, den er 0,3. Så kan vi smide den ind i formlen her, og vi kan som sagt se, at vi får en total breddeudvidelse på 4,8 meter. Og når vi deler den i 2, fordi vi skal bruge den på begge sider, en på hver side af centerlinjen der, så får vi 2,4. Det vi lige skal være ops på, det er, at det her, det er fra den yderste side af begrænsningslinjen på den dobbelte spærrelinje, så eftersom vi vil komme til at gøre det fra centerlinjen, så skal vi lige have lagt 15 cm til det her tal. Den totale udvidelseslængde for den her udvidelse, den vil så være vores VP gange kvadratroden af BU divideret med 3. Og VP, den havde vi sat til 70, og så kan vi jo egentlig bare regne den ud, og det bliver så 62,6. Og vi runder den så op til 63. Men ja, lad os hoppe over i open roads og prøve at få tegnet lidt. Ja, jeg har lige tegnet vores primære vej her. Og som sagt, så består den af 3,5 meter kørebane og 0,5 meter kantbane herude. Derudover så har jeg selvfølgelig også tegnet min centerlinje for den sekundære vej. Den her, den løber bare på i 100 kron. Jeg går lige op og tjekker, at vi selvfølgelig står i drawing, når vi gør alt det her. Vi havde beregnet en breddeudvidelse, og den breddeudvidelse, den havde vi som sagt beregnet for halvdelen. Eller vi skal bruge halvdelen, og det skal vi jo som sagt, fordi at det er en symmetrisk breddeudvidelse. Den havde vi beregnet til 2,4 meter, men fordi vi beregner fra centerlinjen, så skulle vi som sagt lige huske at lægge de 15 cm til, så derfor så hedder den 2,55. Så vi går op og vælger copy parallel her, og så sætter vi den til 2,55. Hvis jeg kan tage og strikke det her, sådan der. Og når vi er parallelt udvidet, så er det simpelthen herude fra, der, og de 2,55 op. Når vi har gjort det, så kan vi egentlig bare kopiere vores vejbaner dernede af, som de egentlig kommer. Og det første, der kommer, jamen, det var de 0,5 her, som var den kantbane, vi havde. Bum.
Og det næste, det var jo selve kørebanen. 3,5 meter. Det næste, der kommer, det var vores venstre svingbane. Den havde jeg valgt at sige, at den skulle være 3 meter. Derefter, jamen, så kommer vores helle. Og jeg havde som sagt valgt at sige, jamen, jeg havde valgt at tage den, der var 1,5 meter plus de 2 gange bredde primær kant. Så det vil sige, at jeg får en hellebredde på 2,1. Og efter den, så kommer vejbanen igen. Så 3,5. Og 0,5 igen her til sidst. Så det er simpelthen sådan, vores breddeudvidelse, den vil komme til at se ud. Ja. Ja, men lad os få kigget lidt på sekundærvejen. Og vi skal have som sagt lavet en helle hernede. Og måden man gør det på, det er ved at vi lige laver en 10 meter linje. Ikke 100 meter, 10 meter her. Og den skal egentlig bare løbe sammen med den sekundære vej her. Så det gør vi der. Og en på 1 meter sammen med primærvejen. Sådan her. Og de to, dem connecter vi lige. Sådan der. Det vi så skal have gjort, det er, at vi skal have bredt den her ud. Og når vi skal have bredt den ud, jamen det gør vi egentlig ved at sige, at jamen, enten så har vi en cirkelbue op her, eller så har vi 2 cirkelbuer. Så det bliver sådan en dejlig lang en her. Og forskellen, jamen det er egentlig i, om dem, der kommer kørende her, de har behov for at dreje kontra for at komme ind på vejen. Ja, i det her tilfælde, der vælger jeg så at køre 2 cirkelbuer. Og det betyder, at vi bruger den formel, der hedder 3 meter plus 2 gange BSK, hvor BSK er bredden for den sekundære kant rundt om vores sekundære helle her. I det her tilfælde, der vil BSK være 0,3. Hvis vi dividerer det hele med 2, så får vi 1,8. Og det er jo så det, jeg skal have lavet en linje herover og en herover. Så lad os lige få gjort det. Så jeg siger 1,8 her. Sådan der. Skyder den ud til hver side. Sådan der. Og det næste jeg så har gjort, det er, at jeg skal have lavet den her bue op her. Og hvis vi lige hopper over i MatCat og kigger her lidt her, så har jeg fundet sådan en schema her. Og herover der har vi simpelthen vinklen for den for den linje, som vi lavede lige før. Og det vil i det her tilfælde være 95. Og det vil så sige, at den første radius, den skal være 12, den næste skal være 70. Og den sidste tal, vi lige skal tage højde for herover, det er de 27,74. Og det er simpelthen, hvor meget den går tilbage. Så de tal, dem bider vi lige mærke i. Så hvis vi går tilbage i Open Roads her, så skal vi have extended den her linje op til her. Og det er jo egentlig relativt nemt. Først så bryder vi lige den linje der. Så extender vi den op til der. Og hvis man går op i her, så kan man bruge den her nede, der hedder Extend Line. Og hvis du trykker din tal ind her, 27,74 som vi gjorde, og så vælger den linje her, trykker og godkender, så har vi simpelthen fået den trukket det stykke tilbage. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet en cirkelbue ned her. Så vi går ind i Arch Tool, går ned i Start End Midt. Vi vælger 70. Og så går vi ned i hernede. Det er ikke sikkert, I har de her. Men hvis I lige højre klikker, så kan I selv lige trykke på dem her. Det er den, der hedder Tangent Point og Tangent Snap. Det er de to her, som I kommer til at skulle bruge. Så den første, vi skal bruge, det er, at vi lige trykker på den her. Så kører vi op til her. Og så trykker vi en gang der. Vi sørger lige for, at den er lilla her. Og så kan vi egentlig bare trække vores cirkelbue ud her. Den næste, den skulle være 12. Vi trykker godkendt, for at vi lige får en radius på 12. Og så skal vi egentlig bruge den her tangent snap. Og vi skal have en tangent mellem den der. Men vi skal faktisk også have en tangent mellem den herovre. Så hvis vi lige trækker den rundt her, så får vi noget, der ser sådan her ud. Og vi godkender. Det kan vi jo lige trimme til. Sådan der. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet en på den modsatte side her. Så hvis vi lige hopper ind i MatCat igen og kigger, så har vi den anden hernede. Og måden man egentlig regner det ud på, det er ved at man kigger på antal meter for vores vej hernede. Så det er bredden for vores helle
Så hele bredden plus vores vejbanebredde. Og herover der vil vi så få en radie. Og det her, det er simpelthen vores tilslutningsvinkel for selve vejen. Så hvis vi lige hopper over og måler en afstand her, så kan vi gå op her og lige tage perpendicular. Jeg har faktisk allerede målt den her, men lad os bare lige gøre det en god ordens skyld her igen. Så vi tager her igen. Det her, det er vores drejebane. Trækker den ned, og vi vil gerne have den derned til. Sådan der, og det er som sagt de her 5,6 meter. Så hvis vi går ind og kigger igen, så kan vi så se her 5, og så 0,6, hvad er vi oppe i her omkring. Vi ruller op til 100 gon. Så det er, hvad det er, 11,5 tror jeg godt, vi kan sige. Så det går vi ind og laver vores radie. Så vi går tilbage i Open Roads og kigger her. Så vi går igen ind i Arch Tool. Start end midt. Vi tager 11,5. Og igen, så bruger vi den her. Og vi siger, jamen vi vil gerne have den derfra. Og vi vil også gerne have, at den tangerer med den her. Så det kommer til at se sådan der ud. Og vi kan igen lige trimme for god ordens skyld her. Så det gør vi lige. Sådan der. Ja, og det næste vi skal have gjort, det er egentlig, at vi skal have extendet den her linje herned til. Så, og den løber jo faktisk sammen med den dobbelte spærrelinje hernede, så lad os lige få sat det ind. Så vi siger 0,15 her. Det var placeline. Vi skal lige ind i den her i stedet for. 0,15, sådan der. Og vi extender den på begge sider her. Ja. Så vælger vi så at sige, jamen vi vil gerne have den connected med den her. Bum. Sådan der. Så det var på den ene side. Lad os lige få trukket den her over. Sådan at de bliver lige lange her. Ja. Sådan. Og så kan vi egentlig bare slette den der. Så skal vi have trukket en linje op til den der, sådan at de to her, de kommer til at ligge pænt. Og den måde jeg gør det på, det vil jeg gå ind i den her. Trykker på den her op. Se om vi godt kan få den her til at connecte hernede. Det er ikke, den var der. Sådan. Det var den ene side. Og vi kan egentlig bare slette den herinde. Det næste vi skal have gjort, jamen det er, at vi skal have skudt det her ind. Og det skal vi faktisk have gjort med 1 meter. Så det får vi lige gjort her. Så 1 meter ind her. Og det er fordi det er 0,70 plus de BSK. Så 0,70 plus 0,30. Så bliver det 1 meter, ja. Og på den anden side, der skal vi kun have BSK. Det var 0,3. Så det sætter vi ind her. Her. Og her. Sådan der. Og det næste vi så kan have gjort, det er, at vi skal lige have lavet en trim her, eller en fillet. Og hvis vi lige siger 1 meter til at starte med. Hernede. Bum. Det var ret meget. Skal vi ikke lige køre den ind på 0,5 i stedet for måske? Prøv at se, hvordan det ser ud. Sådan der. Og det hedder så egentlig bare, at der skal være minimum 0,5 meter heroppe. 0,5 meter til 1,5 gerne. Og faktisk helt op til 3 meter, hvis vi har cykelsti. Ja, når vi har gjort det her, så skal vi lige have gjort det her nede i bunden også. Så vi siger 0,5 hernede også. Sådan der. Så ser det sådan ud. Det ser jo faktisk fint ud. Vi sletter den linje herover. Og det vi så gør, det er, at vi placer en line, der tangerer med den herover. Og tangerer med det, der er hernede. Se om vi ikke godt kan få det til at du. Det kunne vi der. Og så kan vi faktisk bare få det til at connecte her. Sådan der. Og sådan der. Ja. Og herover der skal vi selvfølgelig også lige have den til at connecte.
Sådan der, og så kan vi egentlig bare slette den der. Så det var egentlig lige det for den her del. Hernede, der skal vi også lige have extended vores, eller vi skal i hvert fald have en blød overgang her. Så vi går igen op i vores, den her fillet, og lad os prøve at give den 120. Sådan der. Og så kan vi gå op i vores measure length. Så kan vi lige prøve, okay, det var faktisk 11, det var næsten 12 meter den her. Skal vi ikke lige prøve at gøre den en my mindre? Så lad os lige prøve at køre den ned på 11 i stedet her. Det hedder så egentlig bare, at den skal være minimum 10 meter. Men der er ikke rigtig nogen grund til at gøre den længere end højst nødvendigt. Så ja, det passer her. Så gør vi egentlig det samme over på den anden side, og de har det med at skulle være lidt længere, så lad os prøve at køre 180 her. Sådan der, og se på den har længde 10,5 meter, så det passer også meget godt. Nu skal vi have lavet et tilfartsspor og et frafartsspor, og det er faktisk så nemt, at det er bare opgivet i vejreglen. Så vores tilfartsspor her, det skal være 3,5 meter, så det kan vi jo lige lave her. 3,5 meter, og det er egentlig bare den linje der, og 4,5 meter, og det er den linje herover. Og jeg kan se, at jeg har ikke lige fået de linjer her. Sætter vi lige over til vores hjælpelinje her. Sådan der. Så nu har vi egentlig dem. Så de her linjer, dem kan vi faktisk extende helt op til den her på den indvendige side her. Så lad os lige få gjort det. Så først så bryder vi de her to. Sådan der. Og tilslutter dem. Sådan der. Så er det sådan, at vi skal faktisk have lavet 2 cirkelbuer her. Hvor den ene, det er herover, der vil vi have den lille bue, og så vil vi have den store bue, og herover der vil vi have den store bue, eller den lille bue, som så går over i en stor bue heroppe. Og måden man finder ud af de 2 buer, det er faktisk den samme måde, som vi brugte heroppe. Så hvis vi lige hopper ind i MatCat igen, og kigger en gang, så kunne vi se her, det var jo de her 12,70 og 27,74. Og så er der faktisk også en T1, hvis man vælger hvis man vælger at bruge den. Men lad os prøve at få kigget lidt på det. Så vi ved altså, at vi skal have x den her, så vi gør lige her. Og det var jo så minus igen de 27,74. Og det var som sagt på den her linje. Sådan der. Så kan vi igen gå op i Arch Tool, og vi kan gå ned til start, end midt og 70. Og tangent snap point her. Og køre den ud sådan der. Og igen 12. Og få de 2 til at tangere med hinanden her. Så der. Og der. Og vi vil godt lige have den derovre. Og så kan vi egentlig bare lige binde dem sammen her. Sådan, det var den ene side. Så skal vi bare have gjort det samme ved den anden side. Men som sagt, der er jo lige forskellen, at det er jo egentlig den anden vej. Så der skal vi jo faktisk bruge den, som der stod T1 derinde ved. Så det var de her 13,60. Så det gør vi også lige. Så vi skriver 1360 her. Og gør akkurat det samme igen herovre. Sådan. Og så gør vi egentlig bare det modsatte, at nu starter vi med vores radius på 12. Vi skal selvfølgelig lige have den i punktet der. Sådan der. Og det kan jeg simpelthen ikke få lov til. Sådan der. Imellem den der og den der. Og så kan vi faktisk se, at den kommer helt derned til. Og igen, så trimmer vi den lige til her. Sådan der. Hernede den anden ende, der kan vi egentlig bare extende den her ud, fordi vi ved jo, at den overgår til at være 3,5 hernede. Så det gør vi da lige. Igen, 3,5. Og det er jo fra centerlinjen, skal vi lige huske på.
Sådan der. Så er det så det, at vi skal jo egentlig også lige have connectet de to her. Og der er jo faktisk også nogle regler. Og de regler, de er jo egentlig bare det samme, som vi gjorde herinde. Så vi kan jo lige starte med at extende den her. Sådan der. Og så kan vi lige sætte de her sammen. Sådan der. Jeg vil gerne lige have den anden vej rundt. Sådan der. Og forsvandt min linjevand hernede. Nå. Den laver vi der bare lige en gang til så. Sådan der. Og så sætter vi lige de to her sammen også. Sådan der. Og som sagt, jamen, så skulle der minimum være 10 herinde, så vi gør bare egentlig lige det samme igen her. Så lad os prøve at sige, hvad var det vi kørte derovre? Var det ikke 110? Jeg vil godt lige have den til at køre begge her. Sådan der. Og vi tjekker lige længden igen her. Det ser meget rigtigt ud. Og over på den anden side. Lad os, hvad skal vi give den? Skal vi lige prøve med 110 også. Se om vi er så heldige, at det var langt nok. Det var det ikke helt. Så vi giver den lige et nyk op her. Var det 80 vi sagde over på den anden? Vi prøver at gøre sådan der. Det så ud til at blive lidt længere her. Sådan der, vi kom op på den anden der også. Ja, og det var faktisk lige det for den her nede. Så det næste, det er egentlig bare, at vi skal til at have lavet noget primær hælde her på primærvejen. Så lad os få kigget lidt på det. Ja, men inden vi lige kan få lavet vores primære hælder, så skal vi lige have lavet noget beregning herom. Og ja, skal vi ikke bare hoppe over og få kigget på det. Så det vi skal have kigget på, det er den her opdeling herom. Og LBU, jamen den havde vi beregnet, da vi beregnede breddeudvidelsen. LD, det er en D-accelerationsstrækning. Og LK, det er en mængde biler, der kan holde herinde. Den skal minimum være 25 meter. Det svarer til 4 biler. Og LKI, jamen det er den strækning, som går herinde, fra hvor vi overgår fra det ene til det andet herinde. Ja, men lad os få kigget på det. D-accelerationsstrækningen, den kommer af den formel her. Og jamen, den hedder 0,7 gange VP opløftet i anden, divideret med 2 gange GD plus G gange med IT gange 3,6 i anden. Og det den formel her, den egentlig bare betyder, jamen det er, at vi siger GD, det svarer til vores D-acceleration. Så her der deaccelererer vi med 2 meter i sekundet, som jeg har sat den til heroppe. Og vores G, den har vores tyngdeacceleration. Vores IT, det er længdegradienten. I det her tilfælde, så har jeg sagt, at vejen den er bare flad, så den har en gradient på 0. De 3,6, det er egentlig bare fordi, at vi omregner fra vores VP, den kommer i kilometer i timen, og den skal vi lige have ned i meter i timen i stedet for, så den kommer på der. Jeg beregner den her over til 46,3, og inde i vejregler, der er der også en lille skema her, så hvis man ikke vil beregne den, så kan man vælge at gå ind og kigge i det skema her, og hvis vi går over på 70 her, og ruller ned til 0 herude, så kan vi se her, at de anbefaler en minimum på 46 også. Så det passer jo meget godt. Udvidelseslængden, den havde vi, og kilestrækningen, den kommer af VP divideret med 3 gange kvadratroden af bredden af venstre svingbane divideret med 3. Og den får jeg til 23,3 her. Den sidste som sagt, det var den her LK, og den har vi bare sat til, at den skal være 25. Ellers så vil man typisk gå ind og beregne den ved hjælp af blandt andet Dankap, for at finde ud af, hvor mange biler er det egentlig nødvendigt, at vi skal have holdende her. Ja, men lad os hoppe ind og prøve at få det sat på. Sådan her. Og jeg har lige sådan der. Ja, vi laver en linje heroppe. Og jeg sætter den lige ned på tekst her. Skal ikke bare sige, at den skal være 10 meter og 400.
Og den starter simpelthen lige her, hvor vores cirkelbuer her, de slutter. Så det gør vi lige igen her. Og vi kopierer bare lige den her. Hvis jeg kan ramme den rigtige også. Det var den der, vi gerne vil have kopieret. I det punkt der, og have sat fast derovre. Så var det jo egentlig bare, at jamen herover der skal vi egentlig bare have LBU. Så den er jo egentlig relativt nem. Det var bare de her 63. Fordi vi selvfølgelig runder op. Så den går derud til. Over på den anden side herovre, der skal vi have vores LD plus LK minus LKI. Den taster vi da egentlig bare ind her. Så vores LD, den havde vi som sagt fået til de her 46,5. Og vi skal have plusset de 25 meter. Og så skal vi have trukket LKI, som var de 23,5 fra. Det er så 46,5. Så det oversætter vi den med der. Og fra den, der skal vi så have sat LBU på igen. Sådan der. Og den putter vi også lige på der. Det sidste vi lige skal have sat på her, det er at vi skal egentlig lige have sat LKI på her igen. Så den putter vi lige på igen. Og det var jo som sagt de her 23,5. Og det er fra den her. Og det vil I se, hvorfor vi skal bruge lige om lidt. Ja. Så det var egentlig bare lige, hvordan vi får bredt dem ud her. Ja, men lad os kigge lidt på at få sat noget udvidelse på det her. Så lad os bare starte herover. Og det nemmeste, jamen først og fremmest skal vi lige have kørt vejen ind, så den kun går hertil. Fordi nu ved vi jo faktisk, hvor vores vej den slutter angående det her. Eller hvor den starter i breddeudvidelsen, og hvor den slutter, og selvfølgelig over den anden side også. Så til at starte med, så breaker vi lige det her. Vi break sådan der, og vi vil gerne have, at den vi lige gør det ved sådan der, og sådan der. Og så kan vi egentlig bare sige, de to linjer her, dem vil vi gerne have går dertil, og de to linjer vil vi gerne have går dertil. Og så kan vi egentlig gøre det samme over i den anden side her. Dertil og dertil. Vi skal egentlig have gjort det samme for de andre herude. Så vi breaker lige de her også. Sådan der. Og sådan der. Ja, det er jo egentlig lige meget over den anden side. Men ja, og sørger lige for, at de extender til den her over. Så lige sørge for at få fat i den rigtige. Sådan der, den går dertil. Og i den anden ende her går dertil. Og det samme hernede. Dertil. Og dertil. Fjerner dem her. Så nu har vi lige fået gjort det her. Det næste vi skal have gjort, det er at vi skal have lavet en blød bue op her. Og de skal gerne møde i et tangentpunkt her, der hedder midten. Så vi sørger lige for at dividere den afstand der i 2. Det var som sagt den afstand vi havde her imellem. Så laver vi lige en hjælpelinje. Sådan der. Og nu skal vi til at tegne, så vi går lige over i vores hjælpelinje igen her. Godt. Det næste vi skal gøre, det er at vi tager den her, og så extender vi den op til den linje der. Og gør akkurat det samme ned i den anden der. Og det betyder, at nu halvdelen af den her linje, jamen det er halvdelen afstand imellem de to der. Så går vi over i vores arch. Start end midt. Tangentpunkt. Og kører den egentlig bare op til vi rammer midten her. Sådan. Og gør akkurat det samme fra den modsatte side. Få den over til at se sådan der ud. Ja. Og skal vi egentlig bare have gjort det samme nede på den modsatte side. Ja, så lad os lige få gjort det.
Og nu har vi egentlig fået gjort det her, og jamen det er jo egentlig det samme. Så hvis vi egentlig bare parallelt forskyder det hele med en halv her. Sådan der, og sådan der. Så var det egentlig for den yderste herude. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have gjort det samme for den inderste herinde, eller for den midterste del. Og den begynder jo faktisk først helt heroppe. Så der skal vi bruge den her kilestrækning. Så det er faktisk halvdelen af den her i stedet for. Og det er faktisk lidt noget slud af det, jeg siger, fordi jeg tror egentlig, vi starter med den anden først. Så det vi lige gør, det er, at vi har vores centerlinje hernede, og den skal vi lige have gjort op til en dobbelt spærrelinje her også. Så det vi gør, det er, at vi lige får sat 0,15 på her. På begge sider. Og den linje vil vi faktisk egentlig godt bare lige have til at gå til... jeg kluder lidt i det nu. Hold op. Den vil vi egentlig godt bare lige have til at gå til den linje der. Fordi det er faktisk den linje, vi skal have kørt op. Kørt den linje ud her. Og ud til den linje herude. Så vi gør egentlig lige det samme. Og skyder den ud til den linje der. Og den anden ende, den skal jo så slutte der. Og den herovre, den extender vi lige ned til den der. Sådan der. Og så kan vi egentlig bare gøre akkurat det samme igen. Over at have fat i den her. Over at ramme midtpunktet. Og det samme fra modsatte side. Og nu fik jeg ikke lige... Det var da også roligt. Sådan der. Sådan der. Så det er breddeudvidelsen på den ene side her. Så skal vi bare have gjort det andet her. Men der er lige det, at den skal jo faktisk gå op, og så skal den begynde at gå lidt nedad igen herover. Så lad os lige få kigget lidt på det. Ja, og det gør vi igen ved, at vi bare kører. Hvis vi nu bare lige får lavet den linje, der går op her først. Og det er jo egentlig imellem altså, det er jo egentlig den her linje og vores kantlinje hernede. Så lad os lige få gjort det. Så igen, så extender vi den her. Sådan der. Så halvdelen, det er op til den der og over til den der. Så det får vi lige gjort til at starte med. Og det var jo selvfølgelig den forkerte side her. Sådan der. Godt så. Det vi så skal have gjort, jamen det er, at herover i halvdelvejen igennem her, der skal vi have den til at køre ned og køre ind, så den kobler på hernede, så vi får sådan en fin bue her. Så igen, vi halverer vores strækning her, og det er jo så halvdelen af vores kilestrækning. Og den havde vi jo til at være 23,5 divideret med 2. Det må være halvdelen. Så det må være der. Og det er jo så imellem den der og den hernede. Så lad os lige få gjort det. Sådan der. Og vi skal lige have gjort det på den her også, så den kun går her til. Sådan der. Og så skulle vi jo egentlig gerne bare kunne trække vores linje her. Fra den ene side. Og
Vi deler den lige op her. Sådan der. Og siger, at der vil vi gerne komme lige her til at gå her til. Kør den anden over til. Sådan der. Og den skal jo så også gå ned til den her. Sådan der. Så har vi faktisk fået lavet breddeudvidelsen for det stykke hernede. Og spørgsmålet er, om vi ikke... den kan vi lige så godt gemme, fordi den skal vi faktisk senere, når det er, at du skal til at anlægge striber, så er det måske ret rart at lige vide, hvor den kant den går. Så vi sætter den lige over, og så tror jeg bare lige, vi kalder den for hjælpelinje 1 i stedet for. Ja. Nu kan vi jo så lige afslutte det over på den anden side herovre også. Og det er jo egentlig akkurat det samme, som vi lige har gjort over på den anden side. Så vi tager vores bueværktøj her. Det passer ikke. Jeg kan se, jeg har ikke sat en linje her. Men vi tager halvdelen igen. Sætter en linje. Vi gør den lige til lilla her, for god ordens skyld. Og så vil vi gerne lige ned i vores sådan der. Og vi tager vores arch. Det gør vi heller ikke, fordi vi skal jo selvfølgelig lige have den tilpasset, så vi får en halv højde af de to der. Så kan vi køre. Vi prøver lige igen her. Sådan der. Og det skulle være fra den anden side. Sådan der. Og igen, så skal vi lige have lavet vores dobbelt spærrelinje hernede. Så vi går igen ind og tager den her og siger, jamen 0,15 på begge sider af den her. Og de to linjer vil vi kun have til at gå hertil. Og så skal vi egentlig bare have gjort det på den indvendige side igen her. Og den skal jo ud til den her. Så på den ene, den øvre side her, det må jo være ind til den her. Og den nedre side, det må være ned til den her. Og herover den der linje, den vil vi godt tage kun til at gå hertil. Ja, så lad os prøve at kigge på det. Det var den ene side. Jeg kan lige fjerne den her. På den anden side. Skal vi have den op til. Nu fik jeg nok slettet den linje her for hurtigt. Vi tegner lige en her. Kør den op til den her. Kør den ned til de der begrænsningslinjer. Så kan vi fjerne den her. Og sådan der. Og det var faktisk... jeg kan se, vi skal selvfølgelig lige have forskudt de to her også. Sådan at de følger os. Og det er jo bare 0,5.
Sådan der. Så skal vi faktisk egentlig bare have til at få lavet selve hælderne. Det er faktisk det sidste, vi sådan lige mangler. Så lad os få kigget lidt på det. Ja, men hvis vi starter herovre med højre ø, så lad os få kigget lidt på det her. Til at starte med, så tror jeg lige, vi renser det kryds her lidt op, så det ikke ser så forvirret ud. Så det vil jeg lige gøre, og så vil jeg lige vende tilbage, når jeg lige har renset det op her. Ja, så fik vi renset det kryds her lidt op igen. Jeg har bare lige ændret de linjer her, som vi havde til den blå farve her, så at vi kan se, hvad det egentlig vi har rørt ved her. Og så har jeg selvfølgelig lige fået de andre linjer her med også, sådan at de ikke bare gik ind i hinanden her. Ja, men lad os få kigget på den højre ø her, og det jeg lige vil gøre her, det er, at jeg vil lige klippe den her op. Og det vil jeg egentlig bare lige gøre dernede, og der tror jeg. Og grunden til, at jeg gerne vil det er fordi, at lige om lidt, så skal vi til at lave en cirkelbue på her. Og jeg vil egentlig godt have, at vi stadig kan se den her. Så det vi gør, det er, at vi som sagt lige skærer den over, og så kan vi egentlig bare lave vores fillet her. Circle fillet, og den skal vi have mellem den der, og den bliver 1 meter. Og det er faktisk det vejregler, de siger, så det er jo helt perfekt. 1 meter der, og så kan vi tage den her over og køre den op til den linje der. Sådan der, så vi stadig har den. Den her, den kan vi så lave om til en blå linje, så vi har helt styr på, hvad der egentlig lige sker. Godt. Det var sådan set det første. Det næste vi så skal have gjort, jamen det er, at vi skal selvfølgelig have lavet noget ind til vores kantsten her, hvor selve hælden den begynder. Så vi offsetter den egentlig bare med, det var 0,3, som der står her. Og vi kører den egentlig bare ind, fordi det var det, vi havde valgt i lige det kryds her. Nu fik jeg trykket på noget plader her. Vi prøver lige igen. Sådan der. Og vi gør det samme herover. Det var da utroligt. Sådan der. Det vi skal have gjort her, det er, at vi skal have fået det her rundet af hernede, og vi skal have den her til at tangere med det punkt hernede. Og det vi gør, det er, at vi siger 1 meter, ligesom vi gjorde på den anden hårde. 1 meter ind der. 1 meter fra den der. Og så beder vi de 2 punkter om at mødes hinanden her. Sådan der, og det er faktisk det punkt, vi skal den til at tangere i. Så vi laver en linje. Beder den om at tangere med det her. Sådan der. Så kan vi faktisk fjerne den her og den her. Og så kan vi binde de 2 her sammen. Sådan der. Og til sidst, så skal vi egentlig bare lige have lavet en fillet på det her nede. Og den kører vi 1,5 meter. Sådan der. Så det var faktisk den første. Så skal vi egentlig bare have gjort det samme herover. Herover, der skal den være 1,5 meter i stedet for. Hold op. Det vil den ikke være med til. Vi gør det på den der i stedet for. Sådan der. Ja, det ser egentlig fint ud. Og vi kan lave den her om til en blå linje. Så det er simpelthen den ydre del. Så skal vi bare have lavet den indre del. Og igen, vi gør akkurat det samme. 0,3. Ja, og vi offsetter lige med 1 meter her. Og 1 meter herover også. Og binder de 2 der sammen. Blev mit værktøj. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi egentlig slette den der. Og det vi så lige skal have gjort, det er, at vi skal lige have extendet den her ned til. Sådan der. Vi tager en line og kører en line herfra og ud til det punkt derude. Sådan der. Så kan vi egentlig også slette den der. Og så skal vi egentlig lige have lavet en bue på det her. Den der kan vi egentlig også godt slette.
have lavet en bue på det her. Og den giver vi også bare lige en halv. Sådan der. Ja. Og så skal vi egentlig bare lige have lavet en eller anden pæn fillet her. Så hvad skal vi give den? Lad os give den 25 her. Og derover til. Sådan der. Så vi får en fin afrunding herover. Så har vi faktisk selve geometrien i vores kryds her. Spørgsmålet er bare, om vi har en lang nok afstand her. Og det kan vi lige springe over i MatCat og prøve at tjekke, fordi ellers så skal vi jo faktisk have den her rykket længere tilbage. Så lad os lige prøve at kigge på det. Ja, og den kommer egentlig af den her formel. Og det er egentlig bare at smide tallene ind. De eneste tal, som I ikke kender, det er de her ASP1 og ASP2. Og ASP'erne her, de kommer inde i vores, hvis vi lige springer tilbage her og måler dem, så kommer de egentlig herinde fra den her. Så hvis vi går op i Analyze her, og de måler den her, så kan vi se, at de er de her 414 her. Og det er jo akkurat det samme i den her, eftersom vi har kørt den halve. Så vi taster det ind i der, og så kan vi jo som sagt se, at de skal give de her 33,5. Så lad os prøve at se, om det kan gå op. Og vi prøver lige at forskyde den her, og så siger vi 33,5. Vi skubber den ud. Det kan jo faktisk ikke gå op. Så hvad gør vi så? Jamen, til at starte med, så kan vi jo prøve at sige, jamen, i stedet for 1 meter her, så kan vi lige prøve at give den lidt mere. Så vi sletter lige det her. Og så prøver vi lige at give den 1,5 meter her i stedet for. Fra den her ind. Sådan der. Og vi fælder der stadig med 1,5 her. Det var stadig ikke helt nok. Så vi går tilbage igen her. Så prøver vi at gøre det med, skal vi sige, 1,80. Se om det er nok. Og 0,5. Og det er jo faktisk nok. Så det sidste vi bare lige skal have gjort her, det er at vi skal have lavet en linje, der tangerer med den her nede. Og går op og slutter herover. Sådan der. Og så skal vi lige have lavet en eller anden fin fillet på den her. Og hvad skal vi sige? Lad os give den. Prøv at give den 40 her og se hvordan det ser ud. Sådan der. Og så gør man egentlig bare det samme herover. Prøver at se om det går op. Og sidder og prøver at rette det til, for lige at være helt sikker på at det giver mening. Og det var faktisk det for geometrien i det her vejkryds. Så tak.